Vi drejer historiens visere tilbage. Der på den anden side af Kongeåen ligger Preusserdømmet Kaiser Wilhelms Tyskland. Og her, idyllen Danmark. Fremskridtets Danmark. Hvor folkevalgte statsmænd omsætter deres politiske klogskab i fremskridt på alle områder. Store indenrigspolitiske fremskridt opnåede vi under Hørup, I.C. Christensen og andre store danske statsmænd. Men på det udenrigspolitiske område svigtede vores statsmænds forudseenhed. Befolkningen var instinktivt mod preusserne. Alligevel lå regeringerne under for tysk indflydelse. Uden at det kom til folkets kundskab, førtes der forhandlinger med Berlin. Og i virkeligheden gav i dyb hemmelighed regeringen Tyskland et tilsagn om, at Danmark i tilfælde af krig under ingen omstændigheder ville slutte sig til Tysklands vinder. Dette var ikke demokrati. Det var udenrigspolitik bag nedrullede gardiner. Udadtil er vi mønsterlandet. Vi sender det første motorskib ud på havene, men der er en blind passager ombord. Vort hemmelige løfte til tyskerne. Og da den første verdenskrig bryder ud, indfrier vi løftet. Vi lægger i vores farvande et beskyttende minebælte om Tyskland. Neutralitet med slagside. Men neutrale er vi, selvom Tyskland så læner sig lidt til os, når bare vi slipper billigt. Vi vil ikke ofre vores fremskridt. Vi vil bevare vores stilling som socialt foregangsland. Vi udvider, vi bygger, vi skaber gode kår. Vi, arbejdes Danmark, folkets Danmark, vil leve i fred med vores naboer, fred for enhver pris. Uanset andre landes politik, uanset andre landes kurs. Det kan ikke angå os, at Bismarck, Wilhelm II og Moltke nu hedder Hitler, Göring von Papen. Rigsdagsbranden Berlin 1933, den første verdenspolitiske chalportage. 2 timers flyvetid fra Christiansborg. Et hårsbred fra Hitler. Og han ved det. Han benytter det. Men vi... Vi vil leve i fred med vores naboer.